Uffe, nu er det jo blevet december 2008, og jeg kunne godt tænke mig, hvad er det, I arbejder med i økologisektionen lige nu? Jamen, noget af det, som vi kommer til at arbejde med, og som kan afklaring af her inden for næste års tid, det er jo en debat omkring kønssorteret sæd, som vi jo forhåbentlig bliver færdige med, fordi altså inden også alt for lang tid, jeg har før sagt, at vi skulle være færdige i løbet af inden næste års møde, men jeg tror, at vi bliver færdige med det før, fordi altså, man kan ikke blive ved med at bringe nyt til den her diskussion jo. Og en anden ting, vi kommer til at arbejde meget med, det er jo hele debatten omkring grøn vækst og klimaspørgsmål op til klimakonferencen til 2009. Der mener vi, at økologi har en kæmpe fordel, og det er jo egentlig primært vores næstformand, Michael, som er i spidsen for det. Og jamen, så er det Dansk Landbrug 2022. Det er nogle af de ting, vi kommer til at arbejde med. Så der lyder som om, der er mange vigtige opgaver lige nu? Jamen, for økologien er der altid mange vigtige opgaver, og det er som at få dem prioriteret. Og vi har altid nok på vores bestyrelsesmøder, og det er en benhård prioritering, hvad vi skal have med, og for at få nået det inden for dagsordenen. Og Uffe, du er jo rundt og snakker økologi rigtig mange steder, og har en god fornemmelse af, hvad der rører sig. Hvordan, hvis du skulle give sådan en temperaturmåling på økologien lige nu, hvordan ser det så ud? Jamen, jeg synes jo, at økologien den i den grad trodser finanskrise og økonomisk krise, fordi jeg synes jo, at økologien den sprudler, og vi kan se med de prognoser, der er, altså Dansk Landbrug har lige lavet en ny prognose, vil jeg sige, 60.000 hektar frem mod 2013 yderligere. Og det er jo på basis af nogle tal fra brancherne, mejerier og slagterier og grovvaren, som siger, at det er det, der er behov for. Og det er for mig at se en vigtig indikator på, at jamen, det går sgu godt for økologien, og det mener jeg også, det gør. Hvis vi så lige kigger på de vigtige opgaver det næste stykke tid i sektionen, er der noget, du vil pege på der? Jamen altså, det er at få økologien placeret ind i grøn vækst og hele Dansk Landbrug 2022 faktisk. Fordi jeg synes jo, hele den grønne linje, der er i regeringens udspil omkring grøn vækst, der er det jo vigtigt, at vi for Dansk Landbrug i hvert fald forstår at få økologien til at spille sammen med toldmænd og deltidslandmænd og alle de øvrige produktionslandmænd eller landmænd i det hele taget i Dansk Landbrug. Hvis vi får de ting til at spille sammen, så har vi altså en chance for at få Dansk Landbrug placeret på en måde, som at vi kan få lov til at være her alle sammen. Og det synes jeg, vi skal benytte os af. Der er også mange, der sådan siger, jamen hvad skal økologiske landmænd med dansk landbrug? Har du en kommentar til det? Jamen, jeg synes netop, som jeg sagde lige før, altså hvis vi kan få tingene til at spille sammen og få den øvrige del af dansk landbrug til at forstå, at økologien har en vigtig mission i det at være dansk landbrug, så kan vi komme til at stå utrolig stærkt over for alle mulige andre meningsdannere. Der, hvor vi har noget kritik, jamen der kan man jo gå hen og spille økologien ind. Og jeg har jo ikke noget imod, at de konventionelle landmænd, de får lidt afsmitning, gavnlig effekt af, at vi som økologer kan gå ud omkring både image og hele den grønne linje, og man snakker om områder, der måske skal have ændret anvendelse. Jamen økologien passer fuldstændig som hånd i handske der. Hele biodiversiteten omkring økologien og mangfoldigheden, som man kan blive på nogle af de der store økologiske landbrug også. Jamen, hvis vi forstår at bruge det som dansk landbrug, så har vi en kæmpe styrke frem for, hvis man kører ren økologi, mener jeg, fordi så bliver man meget nemt enøjet og enstrenget, og mener, det kun er det eneste rigtige. Og det mener jeg faktisk ikke, det er rigtigt. Det lyder som om, der er mange spændende opgaver som formand det næste stykke tid. Jeg vil ønske dig held og lykke med det. Tak for det.